Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi lave en baconbombe. Og så er vi kommet ud i køkkenet. Så tager vi fedtstof og putter på panden. Lidt. Skal vi sætte den over i køkkenet? Ja. Der er et æg herude. Det er til det slå. Så skal vi slå æg ud som et færdigt. Lige sådan her. Dejligt fladt rundt. Smider man det lige i skraldespanden. Så har vi lige vendt ægget om, fordi så kan jeg bedst selv lide det. Så smider vi det over på toasten herovre. Og så bacon rundt om. Og husk smør. Så tager vi lige ægget. Det gør vi lidt lige ovenpå. Ja, det er lidt vigtigt. Så, du så. Så har vi en ketchup her, som vi lige putter på brødet. Eller ikke brødet, det er ægget. Bare godt. Sådan der. Putter vi brød på. Sådan der. Så mangler vi bare bacon. Så har vi noget bacon her, som vi lige skal smøre rundt om. Hvis jeg lige kan få det op. Ja. Rundt om. Ja. Det gør vi her ud i siden. Løfter man den ud her. Hen. Og så lige folde den sådan her. Og det gør vi bare hele vejen rundt. Så tager vi baconbomben herover. Og så på panden sådan her. Så gør så har vi den her. Den er blevet dejligt skåret. Så lader vi den bare koge lidt. Se, så har vi vores baconbombe her. Den tager vi lige her. Lægger vi den dejligt her. Så anretter vi lige. Se, jeg ved ikke helt, hvor maden den er blevet af, men altså... Nå, den kom der. Nå, skal vi lige have skåret den her ud. Sådan der. Så den skærer ud. Se, den ser dejlig ud der. Dejlig stegt ind i midten. Stegt, eller hvad man nu kalder det. Se. Skal vi lige smage på den? Skal jeg lige smage på den? Se. Du gør. Lad os se, hvad det kan. Nej, det er lækkert. Så vi bare. I må gerne lave det hjemme. Så vi ses til næste gang. Og hvad skal man huske? Like og subscribe.